det til advokat Susanne Fyrt til Narcissa Fugina. I Sverige bliver dagen drevet af kraftig vind, i Jämtland helt op til storm og kraftig sne og dalerne og nordvind. Det håber vi at omfatte flere af Sveriges bedste skisportsområder, hvor Sveriges Meteorologiske Institut advarer om, at vejret bliver så hårdt, at man ikke skal udnytte den i eftermiddag og i aften. Det voldsomme vejr bliver aftalt i instruktør er på vej ind i de amerikanske biografer. På fredag er filmen Dead Man.